Hello! Det er den fucking 31. december, og det her det bliver den sidste vlog for 2024. I dag så er vi hjemme med Anne, og vi skal til at gøre strøm. Klokken den er 21. Nana, du kan godt sige hej. Jeg kan godt sige hej. Hej! Hej. Og Lea har hatten på. Hej! Hej! Girl dinner! Ej, det er fint. Jeg vil også måske gerne have krøller, hvis mit hår når tørre til. Skal du ikke lige fortælle en update om, Okay, hvad vi laver og hvor langt vi er? hår lige nu. Klokken den er omkring 3, og vi bliver hentet med en mutti om 1,5 time. Jeg er stressed as fuck out. Hej børn, det er Sejtante Anne. Glæder mig også til. Går du ned på knæ? Bare smukt. Det er bare lige de yderste. Det er fordi det er vask på hårdag, så er det meget, ikke sådan, du ved, sådan meget fint. Ja. Serrano eller melon Lea. Årets fedeste vin. Hvad? Er det helt Er det her champagne? Det er den der. Oh my god. Huskede det. Ej, fuck, det er langt til siden. Oh my god, so cute. Du skal lære mig, hvordan man finder den. Man skal forvente. Ja. Afslutningen bliver til begyndelsen. I aften tager vi afsked med det gamle år og hul. Ja, exactly your cheap. Det lyder som om, at det er cool. Jeg føler, at det ser lidt cool ud. Ja, vi var... Ej, jeg synes, at det... Okay, jeg vil have latex. Jeg bliver ikke... Det var sådan meget normalt. Ja, til Lærkens hus. Tak fordi I gad at komme hjem til Lærke. Så vildt nice. Hvad laver du? Jeg elsker min shoppingskade. Super seriøst. Ja, I ved, jeg har mange taler. Vi skal være fucking rowdy i dag, tænkte jeg på. Rowdy i dag? Ja, jeg tænkte, at vi skulle ind og ryste noget røv. Yes. Og så tænkte jeg på, at... Jeg kan ikke lide talen. Så tænkte jeg på, Bedre end kongens. at jeg smikker dig i dag. Jeg er så nervøs, at du står og folder i nedelen. Ej, og så tænkte jeg bare på, at jeg gerne vil sige skål. Skål! Oh, damn, girl! Den er god. Wow. Hvad er det, vi laver? Rulle for satan, rulle min pige, rulle for livet.
Nej, okay. Jeg vil bare gerne have et hindbær. Du får et af mine hindbær. Nu skal jeg holde den her. Okay, hvor stort skal det være, Anne? Sådan der. Sådan der? Ja. 2 hindbær store. Det er da lækkert. Ny kategori, eller hvad? Det er godt. Dyrt ansigt. Ja! Slappe af! Hi guys! I dag rammer alkoholen desværre ikke. Og klokken den er fucking 11:15, guys. Fucking 1 til 20. Video han kører nat og dag. Video. Skal slappe af. Video slappe. Jeg er en videoman. Der Pia, vi var her. Må man ikke slikke på dem? Er det uheld? Du skal da være med at slikke på dem. Bare lige fordi... Den her, den er Den er flot! Ej, jeg må godt lige spise lidt chips. Nu får det igen. Jeg må lige spise en. Det er sådan et Shrek. Jeg må lige spise en, for den er så kold og lækker. This is gonna be the second year I'm gonna eat grapes. Yeah. Og det er mit første år. Same. Det er godt til dig. Okay, du er ikke sikker på det. Vi får se på dem! Apple. Hvis de gør fun fact, hvis de gør det Apple, hvor de til sidst. Jeg ønsker ikke at Men vi kan da godt lyve og lade som om det der er rigtigt. Men vi er i et tidspunkt nu, men altså lad os bare lade os vildt. Jeg føler, det her, du skal bare blive til så du ikke prøver det. Nej. Vi er godt til dig. Men så havde jeg 4 tilbage. Ej, det ligger i min hals. Ej, okay, ad. Ej, Lea, ad. Jeg lægger hele druer i min hals lige nu. Jeg gik i panik, fordi jeg har ønsket, at jeg var sådan en drømmemand. Men hvad laver de? Det er fordi, det der ur er bagud. Vi går op med dem, vi går op med dem. Næsen. Ej, jeg har også noget næsen der. Det lyder skidtart. Jeg bare lige vise, hvad hun duer til. Så filmer jeg min stormløbetur ind. Pia, mit ansigt, det falder af. Nej, Pia, det er fucking dårligt vejr. Pia, det er ikke i orden. I can run from anywhere. Let's go, damer. Seriøst. Jeg holder det med bare ben. Jeg siger det bare. Så er det nu, du skal fandme ind. Pest og en vandfuld. Nu er vi i hvert fald inde i tørre. Det var en hård gang. Høj. Jeg skal lige sunde mig. Der er nyt op, ja. Hurtigt. Anti-vlog. Seje briller. Hurtige briller. Seje briller. Du skal sådan skubbe den mod vind. Ja. Nej, umuligt. Der er ikke så meget på. Nej, umuligt. Det er ikke jo. Ja, vi skal smage. Okay, hvad rater on verden? Skål og godt nytår. Fuck, hvor er du sjov. Det ligner lidt som glitter.
fisk. Sådan der. Det smager overhovedet ikke lige så godt, som det ser ud. Det smager af. Det smager bare sådan af sparkling. Med farve i. Med farve i. Nej, den skulle ikke komme videre herfra. Du skal smage. Du skal smage. Ja. Den er lidt jiggly, den her. Hvad smager det? Jeg kan godt se dig. Ja. Den er jo sådan lidt basic i smagen. I forhold til, hvor bushy den ser ud, så vil jeg faktisk give den 5 ud af 10. Ja, 5 ud af 10. Det er jo lidt kriminelt. Det er jo ikke. Jeg tror bare sådan det første. Han har vist sundhed på de sidste vers, han der.